Mit navn er Jesper Skovsgaard. Jeg er direktør i 2i Bolig Projektsalg. Konceptet i nybyggerne passer godt til os, fordi det går ud på at skabe drømmehjem, og det er også det, vi sælger. Og vi giver alle vores kunder mulighed for individuel indretning og individuelle materialevalg. Jeg har glædet mig rigtig meget til at lave nybyggerne igen. Det var jo mit første program i 2013, da jeg forlod den trygge bunker DR i Aarhus efter 9 år på Hammerslag. Jeg synes, nybyggerne er et af de fedeste koncepter, der er på tv. Det er selvfølgelig meget formateret, men inden for det format er der så mange levende mennesker og så meget virkelighed. Området husen ligger i, det er et nyt område i Aalborg, og det ligger i det område, hvor der sker mest med sygehus, universitet og gigantium. Og folk er vilde med hus i 2-plan. De giver nogle flere indretningsmuligheder, hvor man har tagterrasse på første sal og carport i stueplan. Hvad er det her, der er så fascinerende ved det her tv-koncept? Det er, at du har 4 par, som skal sætte et hus i stand fra et helt råhus, og så til det står fiks og færdigt med døre, gerægter og gulvtæpper og lamper sat op. Vi glæder os til at følge programmet og følge deltagerne og se, hvad de får lavet, og det vi har set i dag, det ser rigtig fint ud, og det bliver godt.